Det er jo Copenhagen Chamber Music Festival, og det er en kammermusikfestival med internationale gæster. Og sådan er det også i aften, hvor der er en trio, som vi spiller. Så er der Ravels strygekvartet, som er en af Quartet Modiglianis varemærker, kan man næsten sige. Så til sidst har vi så et af de mest raffinerede og bevægende og på alle måder store værker. Dvoráks klaverkvintet, som så bliver spillet af 5 af festivalens musikere, og det tror jeg bliver et festfyrværkeri. Jeg synes, at præstationerne og musikken er fantastisk. Jeg vil sige, at det første, specielt måske det første stykke, var der nogle, der var noget melodiøst i det, som var vidunderligt smukt. Den her fantastiske variation i noget abrupt, og så lige pludselig var der de der meget fantastiske passager, som var ualmindeligt smukke. Det var fantastisk at opleve. Om det ikke er sidste gang, vi kigger ud.